Ja. Hvad er det her? Skal du køre, eller hvad er det? Nej. Har du en af dem til? Det er bare, at det der ligger i det, det er jo, at det er jo Danmarks bedste ryttere, der stiller op. Nogle af dem er dem fra Fyn af, og dem jeg rider imod, det er nogen, der rider Europamesterskaberne og Oldsmesterskaberne, og har vundet Europamesterskaberne for hold. Og Helle, hun vandt det individuelle, så gjorde det også et år. Der var der mange børn. Så sidst, der var der mange. Altså, det kan godt være, at jeg vundet over med 2 års frem. Kunne man så ikke bare synes, det var lidt sejt? Jeg prøvede faktisk at få den ud, men det er hellere herude. Så var der mange børn. Er vi nået op mod nogen, der er i Danmarks bedste? Det gjorde man da ikke altid. Der var der mange sidst, der var der mange børn jo. Ja. Nå, jeg tror også. Der var der jo også nogle børn, som jeg gjorde det. Men så de vandt jo ikke. Kom på den anden eller første. Jeg tror ikke. Ja, de var med i de små klasser. For junior. Og du kom på... Hvad plads går du? Nå, hvad var stederne af det til? Det er sådan... Det der. Var det noget? Ja. Var det ikke Odens, du var? Det var der, hvor du... Siggeline, kom i gang. Det var hvor at Laura og Sabrina, du er din medhjælper. Jeg tror, de er heste er videre. Nå, Odens, det var ikke fint. Ja. Så bliver vi nummer 3 derude. Ui, det var da også godt. Jamen, vi har gjort det bedre. Det var også bare træning. Men vi tager den næste gang. Det gør det da meget godt, Andrea. Skal vi prøve på et tidspunkt at springe ud sad? Nej. Ja, det kunne jeg godt tænke sig. Det gør vi bare. Det er sjovt at springe uden taget. Nå, men det var faktisk Helles idé. Nej, det var det i hvert fald Det var da en god ikke. idé, mor. Nej. Jeg tror bare, det ville være skrevet sådan lidt, at du faldt af. Du må godt låne min gamle, Du må ikke. Sabrina, der er nogle kager lige der til dig. Det er brune kager. Nej, jeg er på kur. Jeg henter dem til dig. Det er bare krudt. Det er til mig. Hvis mig og Andrea nu rører af på et tidspunkt, Nå, jeg er ikke så til behøver vi forkant, ikke men lige... den ved jeg ikke helt er god. Skal Sabrina? Nej, det siger jeg heller ikke. Jeg sagde, den er da ikke okay. Og skal da ikke på det. Okay. Det er ikke smart. Så bliver så det en eller anden bund, hvor de er blandt sig. Værsgo. Nej tak, jeg trænger ikke til sådan noget der. Jeg kan sagtens gå den her. Det gør jeg til heller dig. ikke. Nu har jeg været på kur i 3 dage. Det går faktisk rigtig godt. Ja, det var også holde fast. Ja, det skal jeg nemlig. Du spiser det selv. Sabrina vil ikke have Jeg dem. er spændt på, hvordan Prøv at de se. hjemmelavede fritter, de ser ud hjemme i ovnen nu. Nej, det er løgn. Det var jeg nødt til. Lars er ikke hjemme. Han kommer og kører den der. Hey! Fodbold med Oliver. Men der er vel ikke østers om i dag, ikke? Ja. Kan I huske det sidste? Men jeg skulle have noget mad. Selina, hun vil ikke have dem. Hvad siger du? Nej, men jeg kender en, der måske gerne vil have.